Jeg vil godt lov til at præsentere nogle af de resultater, som vi har opnået ved at måle på grønne tage igennem 4 år. Det har været et projekt, som er kørt af Realdania med Nature Impact og et par andre partnere. Og for Krüger har vi analyseret noget på data. Det handler om kontinuerlige målinger fra 4 år på 2 tage. Det ene i Ringe, det andet i Lyngby-Taarbæk med deres forsyning. Så det er et ganske fantastisk datasæt, man har til, man skal finde ud af, hvor meget vand kan grønne tage. Det, som vi fandt ud af ved at analysere data, det er, at når man kigger på grønne tage, så har de ligesom 2 funktioner. Den ene er, hvor meget vand, der bliver tilbageholdt på årsbasis. Den anden er, hvor meget vand, der bliver tilbageholdt på enkelthændelser for de enkelte regn. Når man kigger på årsbasis, så ser man en variation hen over året, hvor at de grønne tage tilbageholder allermest vand om sommeren, og de tilbageholder mindre vand om vinteren. Om vinteren, så er der meget fugt i luften, der er meget regn, der er meget sne, de kan være frosne. Der er vandtilbageholdelsen i størrelsesorden 20-30%. Om sommeren, på gode varme dage med masser af fordampning og god vækst i taget, der kommer man op på månedsbasis på en vandtilbageholdelse til 80-90%. Vi fandt ud af, at hvis man ser på det her, så i gennemsnit over et år, så kan man se, at vi har både kigget på meget våde år, og vi har haft nogle middelår, at de i gennemsnit tilbageholder ca. 50% på årsbasis. Når man ser på enkelthændelser og regn, og hvad effekten er af grønne tage, så er det en lille bit smule mere svært at se, hvordan et grønt tag egentlig fungerer. Det kan være meget tørt lige før, det kan være meget vådt. Vi analyserede hen over de årene, og vi var så heldige, at vi rent faktisk blev udsat for en 10-årshændelse på ca. 50 mm. Og det grønne tag, det viste sig så, at på en regn på ca. 50 mm, der tilbageholdt det ca. omkring 15 mm vand, eller omkring 30%, hvilket vi synes var ganske imponerende og ganske flot, og også overraskede os en hel del. Hvis man kigger på det her i relation til klimaændringer, vil man stå i den situation, hvor man rent faktisk ser, at et tillæg for en 10-årsregn på klima er omkring 30%, så man kan mellem venner, måske med rundetal, sige, at et grønt tag eliminerer effekten af klimaændringer for en 10-årsregn. I dag findes der ikke nogen standard for, hvordan man skal beregne effekten af grønne tage, når man gerne vil dimensionere forskellige tiltag i sit afløbssystem. Og det er svært. Det er faktisk ret svært. Så derfor så har vi her hos Krüger et par enkelte tommelfingerregler, som vi bruger i øjeblikket, som ikke er autoriseret og godkendt af Spildevandskomiteen og andre, men det er sådan, vi ligesom ser på tingene. Hvis man skal dimensionere et renseanlæg, og man skal se på tilstrøm til et renseanlæg, så vil det typisk være de årlige mængder, som er interesse. Og i det omfang, at man så anvender et grønt tag, så skal man regne med, at det i gennemsnit på årsbasis reducerer tilstrømningen med 50% fra de arealer, der er dækket med grønne tag. Og man skal lige være der, have den lille krølle med, at om vinteren skal man regne med en reduktion på de her 20-30%, hvis man vil have en årlig variation med, og om sommeren er det 80-90%. Man kan altså noget, hvis man vil, variere det hen over månederne for at få et lidt mere nuanceret billede. Hvis man skal ud og dimensionere efter en 5- og en 10-årshændelse, så har vi set her i det her tilfælde, at de grønne tage kan reducere afstrømningen med op til 30%. Det er for de her unikke tage, som de ligger lige præcis på det sted. Så i det tilfælde, at man skal dimensionere efter ekstremhændelser, 5- og 10-årshændelser, så vil jeg anbefale, at man går hen til producenten og får en dokumentation på, hvor meget har deres specifikke grønne tage reduceret afstrømningen. Så der er ligesom 2 situationer, man skal kigge på, når man bruger grønne tage. Det ene er de årlige mængder, hvor man kan bruge tal på månedsbasis fra en producent, eller initialtag, hvis man kigger på, at man gerne vil have dimensioneret for ekstremhændelser. Hvis man skal dimensionere efter de afstrømmende volumener og afstrømmende peakværdier, så er de målinger, som er gennemført på de her 2 tage over 4 år, vist, at man kan reducere afstrømningen fra dem. Så hvis man kigger på det dimensionsgivende tal, 110 liter per sekund per hektar, så får vi reduceret antallet af hændelser, hvor det overskrides med 60%, hvilket også er en fordel, når man dimensionerer. De tal, som vi har fået fra Nature Impact, og vi sammen med dem har analyseret, viser helt klart, at grønne tage har en stor effekt på afstrømningen. Det, som er udfordringen i dag, er, at der ikke findes nogen standard for præcist, hvordan man gør. Så det bedste, man kan gøre, det er faktisk at gribe fat i sin producent og få en dokumentation fra, hvordan deres tage de opfører sig, og så bruge det som designgrundlag.